Jeg var ikke meget ældre end Kion, da det skete. Dengang jeg var leder for min løvernes skarte. Dengang jeg var leder af garten, gik jeg tit alene på vagt. Så da jeg mødte en fremmed, blev min mistro slet ikke vagt. Han sagde, jeg har magt, jeg har visdom, og at den mægtigste skulle regere. Med hjælp fra mig og mit brøl, kunne vi to overtage alting her. Han tænkte i helt nye baner, jeg var stærk for at kunne lide hans idé. Men den fyr havde lagt planer, og havde en ven, jeg ikke kunne se. Myrkyni lupas, kun vain sitä tottelisin. Mut suutuin ja raivosin niin, ne karjaisulla tuhosin. Mä ootin kunniaa kiitostakin, kun pysäytin juonian tuon. Mut Mufasa nimes mut Scar, kuninkuutta en sille mä suo. Niin nimen mä Scarin saa. Telah berkuasa. Pero ahora es el turno de que paguen Simba y Kion.